på at se dette års lærerrevy. Hej alle mine børn. Ja, vi er jo alle sammen så dejligt længe i nat, så jeg tænkte, at det måske også ville være meget passende med en dejlig lille film. Ja. Jeg prøvede jo at lege den der Ringenes Herre, men de havde ikke tænket. Så jeg legede nemlig den der Lord of the Cass, hvis I kender den. Den er meget, meget spøjs. Ja. Hvad siger du, Katrine? Ja, vil du sove? Ja, vi skal lige være lidt stille, fordi Katrine... Så hvis alle sammen bare lige finder med herovre, så går det, så sætter vi den i gang. Er I klar? Ja, godt. Aue, du kommer 2 minutter for sent. Det er 33% fravær. Kloster. A wizard is never late. En troldmand kommer til tiden. Går til tiden. Nej, jeg bliver til tiden. Det er fint nok, men hvad er det der er problemet? Jeg har travlt skema i dag. Jeg skal ned på mit kontor og lave ingenting. Men Kloster, vi har et problem. Det har du helt ret i, og det har jeg tænkt over det, ikke også? Jeg har allerede løst det. Dit toilet, det er helt galt med det. Jeg har ringet efter rengøringshold. Det bliver 375,5. Jeg har talt med Samsø. Han har trukket det. Kloster, hvor mange gange skal jeg sige det til dig? Mit toilet er mit toilet. Det skal du holde dig fra, okay? Så forstår jeg slet ikke, hvad er problemet så? Ja, så vi har problemer på nærværelsen. Og vi har brug for din ligegyldige mening. Ja. Jamen, okay. Hvad med den der regnserstilling? Bliver det snart til noget? Men Kloster. Men nu engang du får dit eget Adamsæble. Lad du få lov at blive rektor på dit eget gymnasium engang, ikke? Nå. Ja. Er vi alle sammen nu? Stand op. Ja. Nå, ja. Det er jo sandt og... Ja. Quando? Hvor er Quando? Nå nej, han er her ikke. Nå, idiotsko. Nå, ja. Men det er vigtigt her. Nu vi skal finde ud af, hvem der skal bringe kassen til Proxeland. Og hvem gør det selvfølgelig? Er det muskelsteroidbringer? Kenneth? Eller er det Simon? I can be a hero, baby! Sætter du dig ned? Din kæft! Jamen! Jeg synes, det skulle bruge randomizeren. Skal se, hvad den her. Det var vist mig. Nej. Er der nogle indmeldinger? Nej. Det er Carsten selv, der skal vælge den spære. Ja, 2 sekunder, ikke? Jeg skal lige se. Men sangen, det bliver jo Kloster. Tillykke med det. Jamen, så foreslår jeg jo, at vi går i samme grupper i 3. Det er sådan mellem 1 og 5. Jeg tænker, hvad med vi tager et lille gruppebillede alle sammen? Vi tager en bro, vi står nøgne op.
Det er det, jeg altid gør sammen med idrætsdrengehold. Det er den, jeg er med på, der. Censur! Jeg ved ikke, hvad jeg er for en film, jeg ser på. Det er jeg meget ked af. Jeg synes, vi skal hygge os og spole videre. Så snakkes små stykker. Ja. Skal vi ud og trave, og kassen den har valgt mig, og jeg bliver meget snart rektor. Kloster, sætter du dig ned, så holder du din kæft. Ja, du er simpelthen i kan sangen endnu, så nu har jeg skrevet ned til jer. Ja, så synger I mig. Nej, ja, det er godt, det er godt. Så skovbi, hva'? Ja, men det kan gå. Lad os prøve det. 不要，不要，要说。 Det var Esperanto for, jeg er så dødtræt af den dårlige sang. Nå, og det er meget sjovt, Esperanto. Det er jo, at det er ligegyldigt, hvad jeg siger til jer nu, men det er en af de nyere sprog, I har i til det, jeg tror. Så ja, skal vi gå videre i filmen? Ja. Volta, Monorosia! Jeg er næsten op på sproget, det er vist ikke så godt. Jeg har næsten den der, jeg har den lidt. Johan, kan du ikke komme og hjælpe mig? Og den der var den bedste. Den der var den bedste. Nu. Ja, i dag skal vi lære om kongefunktionen. Ede. Er du med? Det tager jeg som et jern. Kloster! Vi løber hele vejen til Portland, fordi jeg har travlt. Jeg skal nemlig nå at være tilbage og banke elskerne i hockey i aften. Åh nej! Spontant svedangreb! Det er et søndflod! Hvor kom den fra, gevisen? Hvad skal jeg nu svede i aften? Kloster! Hej, Morsen. Kloster, hvor blev du af? Jeg troede nok lige, at jeg døde i sidste scene. Slut det, så nu er jeg her igen. Hallo, har du set det, når jeg vender min kasse rundt, ikke også? Ja. Så kan jeg skrive bolle. Kas? My precious! Morten, kan du vejen til Boxyland? Ruder ups! Hallo, han spurgte mig om noget, ikke godt? Når man kører bil, skal man køre kontinuerligt. Det kan man sige! Jeg kører den til dels, men hvorfor er det sådan? Bare ind til Boxyland. Differential. Jeg forstår ikke, hvorfor kan vi ikke bare skulle genveje, Morten? Overskyde gråsbuer med kanoner. Og denne vej. Hvad? Lad os tage den med. Jeg tror, at Morten kan. Ja, hun er også. Kan I høre det? Det er dejligt. Det der, jeg kan høre
det gælder om at få nogle gode notater. Det er vigtigt. Det der, det er kassen. Hvad er det, jeg hører, Ole Steen? Du prøver at tage magten på skolen. Alle ved, at vejen til magt er ved at styre lektier. Vi ved begge to godt, det er mig, der er rektor. Og så længe jeg bestemmer, så er det mig, der bestemmer, hvad der skal ske. Nej, det er det ikke. Det er det. Kan I godt fortælle det, du er? Det er det. Det er mig, der bestemmer. Det er det. Det er det. Nej, det er det ikke. Det er det. Det er det ikke. Det er ikke dig, der styrer. Okay, vent lidt. Det er okay, vi snyder, så længe vi gør det kortvarigt. Kom så! Kom. Endelig fik jeg bugt med ham Adamsæbet. Så mine unge matematikere, skal lige have nogle praktiske informationer. Bussen kører præcis klokken 2:15, og I skal huske jeres kornmad, for det gør det jo lidt sjovere. Desuden, når I skal printe dem ud, skal I huske at udfylde blanketterne. Og hvis I kommer til at kede jer, kan I jo læse bogen Kvantemekanik. Den er relativt let læsning. Fik I fat i det? Skal vi tage det en gang til? Er filmen for kedelig, Katrine? Er det for kedelig? Jeg kan godt finde en ny. Ja. Jeg har faktisk en rigtig god dag i dag. Hvad siger du? Vi skriver det. Ja, den er lidt kold. Ja, det er min kone. Det må du undskylde. Hun er simpelthen for travlt. Ja, nå. Jeg har en rigtig god... Altså, jeg så en død kat i Vejle, og det er så lækkert. Det er så dejligt. Altså, døde katte. Viske! Er nogen her, der har set min kat? Viske? Nej. Nå. I fortsætter bare. Viske! Jeg synger min sang som altid, men jeg har glemt min replikker, men jeg synger bare noget andet. Er de klar over, hvad de gør? Kloster. Der er ingen vej ind i Broxeland. Men der er ingen vej tilbage. Den brænder! Den brænder! Den brænder! Slangen er jo det snedigste dyr. Det er ikke os alle, der er slange mennesker. Men ja, altså, jeg foreslår, at vi går over på den anden side af hækken over til hedningerne. Det ved jeg ikke, om det er okay mere. Men altså, ja, altså, vi skal nok nå alt det, vi skal igennem. Vi skal nok få alle timerne. Jeg ved ikke, er det okay med jer? I har fint nok med det. Godt. Vi går over til hedningerne så. Kom. Så I har trodset hækken. Er I klar over, at nu ligger jeg 7 timer ind hver dag i jeres skema næste uge? Og jeres tur hjem herfra bliver i en bus! Jeg afbryder lige igen. Det er fordi, jeg lader mig høre,
at det er lidt blodig scene, det her. Og det går ikke, Katrine ikke kan sove om natten. Så jeg tænker, vi lige spoler igennem, hvis det er okay med jer. Ja, godt. Ja, den tager vi. Ja. Det var vist det. Ja, så fortsætter vi igen. Hey, stop! Stop! Nu skal I høre. Jeg var fanget et sted mellem tid og rum. Jeg kunne hverken komme til tiden, blive til tiden, eller gå til tiden. Men nu er jeg tilbage. Før var jeg Gandalf med Adams æble. Nu kan I kalde mig Gandalf med honningemelonen. Men, hvad skal vi gøre med jer, mine venner? Jeg kan jo ikke tage jeres tid. I er jo ikke elever. Jeg kan heller ikke fyre jer. Så får jeg ikke min bonus. Men til gengæld kan jeg give jer en knockout. Nej, ikke lockout. Honningemelon. Lockout, Ed. Yeah, nej. Nu er vi næsten fremme fra kassen, skal jeg give Roxyland, og jeg skal hjem og tjekke. Kasse? Roxyland? Det har vi snakket om. Jeg snakker. Kassen, den skal jeg. Ja, den får du ikke, Morsi. Den får du ikke. Skal du have? Ja. Nej. Så. Det er værd med dit der med 0. Så tror jeg skal hjem og tjekke toiletter. Nu